Jebe mi mater. Pa šta hoće mi kurac ekstazi? Hvad ekstasy? Ingen dog. Kan du ikke bare stille det? Du kan få mellem 15 og 20 kroner for sådan en pille. Okay, it's a deal. Milo, du sørger for, at vi får vores penge klokken 11, så kan du nå det? Prøv at høre, du er ved at blive gammel. Hvis du skal overleve, så bliver du nødt til at satse på en ny generation. Kongen af København. Kong of Copenhagen. Kender du noget til ekstasy? Jeg har en problem. Kakke problemet. Kong of Copenhagen. Målen ikke er ikke bare den nye gang. Hvad har du tænkt dig med den poste? Det er ikke vores problem, at du ikke har penge med mig. Hvor bliver min ekstasy? Хочу я да заради нового, значит 140. Hvad så så puner Musa ned? Og der er nogen, som jeg synes er cool. Prøv at høre, Milo, vi hjælper dig, og du hjælper os. Og det her, det er kun begyndelse. Look here, look. Your name will fucking be killed. Dobro, Milo, jebote, koliko ih ima? Ti si rekao jedan.